Hej med jer klør, så er vi klar til en omgang nye læsestrategier med vores læseuler. Okay? Sidste gang, der snakkede vi om se på billederne. Vi snakkede om, at man kunne springe ordet over, eller man kunne gå tilbage og læse igen, når han havde stavet sig igennem, eller for at få det mere flydende. I dag, der skal vi kigge på strategierne med at kunne sige første lyden, derefter måske bare gætte ordet, eller lydere, sige lydene i hele ordet. Her er ulen sig første lyd, og det er jo simpelthen at kunne sige lyden på det bogstav, som ordet det starter med. Og jeg vil give jer et eksempel her om lidt, men når man så har bare den lyd, kan det godt være, at man kan gætte sig til, hvilket ord det skal være, fordi man kender sammenhængen med teksten. Hjemme hos Jonas. Emil var på vej over til sin gode ven Jonas, men han skulle ikke lege med Jonas i dag. Emil skulle passe Jonas' Hvad står der her? Prøv lige at springe ordet over. Emil skulle passe Jonas' Kim. Kim var 2 år. Okay. Lyden det starter med at kommer der et i, det er i, li. Okay. Li. Jeg tror, at jeg gætter. Ja, fordi at det er noget med en, der hedder Kim på 2 år, som Emil skal passe. Jeg gætter på lillebror. Det tror jeg er rigtigt. Så læser jeg videre. Jonas skulle i byen. Er I med på det? At man gætter simpelthen ud fra, at man har et kendskab til, hvad ordet starter med. En anden måde end blot at bruge den første lyd, det er at lydere alle lydene i ordet. Jeg vil prøve at vise jer et eksempel. Hvis han bliver, hvad står der der? Jeg siger lydene. S, u, l, t, n. S, u, l, t. Så siger det godt nok e, n, n. Eller så kan e jo sige så der står n. Sulten laver jeg mad. Okay, jeg bliver nødt til at tage ulen, hvor man gentager det hele igen, nu hvor jeg har fundet ud af, hvad ordet det var. Så jeg går tilbage og siger, hvis han bliver sulten, laver jeg mad. Som I kan se af de 2 andre eksempler, jeg lige har vist, så er der faktisk en ule, som man bruger i sammenhæng med rigtig mange af de her uler, og det er denne her ule. Prøv at se. Gætteulen. Ja. Ligegyldigt om man lyderer, siger første lyd, søger efter en mening, går tilbage og springer over, så bruger man gætteulen til at gætte, det hedder kvalificeret, til at gætte, ikke bare ud i det blå, men man faktisk har noget at gætte ud fra. Så gætteulen er meget vigtig. Jeg vil alligevel introducere den sidste ule for i dag, altså den 4. ule, og det er den her ule. Giver det mening? Fordi det er næsten det vigtigste, når man støder ind i de her ord. Man kan gætte, man kan gå tilbage, man kan springe over, men man skal hele tiden sørge for, at det kan give mening, fordi man læser faktisk for at kunne forstå det, man læser. Her vil jeg lige give et eksempel. Han tænkte på det, de skulle lave sammen. Jeg vil være sød og hvad står der der? Lege med ham.
Så går jeg tilbage. Det kunne også være ligge. Jeg prøver at læse det forfra. Jeg vil være sød og ligge med ham. Og her bliver jeg nødt til at sige til mig selv, det giver ikke mening. Hvad kan det så være? Så må jeg jo gætte mig på noget, som i hvert fald kan give mening. Jeg vil være sød og... Kunne det være lege? Nå ja, det er vist noget med, at G kan sige som et J. Jeg prøver at læse forfra. Jeg vil være sød og lege med ham. Ja, det gav mening. Og det var så de her 4 uler for i dag. Jeg håber, at I har forstået lidt af det. Vi vil snakke mere om det i morgen. Hej hej.